tak. Den 27. juni 2012 udgik der en skrivelse fra Justitsministeriet med overskriften Kommissorium for en undersøgelseskommission om den danske krigsdeltagelse i Irak og Afghanistan. Udover at undersøge omstændighederne for de fanger, de danske soldater tog under de to krige, skulle kommissionen undersøge og udrede følgende. Punkt 1. Regeringens faktuelle grundlag for at angribe Irak. Det var den historie med Saddam Husseins masseødelæggelsesvåben. Punkt 2. Dernæst skulle kommissionen undersøge, i hvor høj grad Folketinget var ordentligt informeret om grundlaget for regeringens beslutning. Og endelig punkt 3. Hvorvidt krigen i Irak var lovlig efter folkeretten og vores nationale lovgivning. At gennemføre en sådan undersøgelse synes den nye borgerlige regering som bekendt er en dårlig idé, og flere andre af dagens udmærkede talere vil helt sikkert kommentere dette på passende vis. Jeg vil i stedet bruge mine minutter her på den åbenlyse undladelse i dette kommissorium. Ifølge overskriften skulle kommissionens arbejde omfatte vores krigsindsats i både Irak og Afghanistan. Men hvorfor var det kun lovligheden af krigen i Irak, der nævnes i kommissoriet? Hvorfor skulle det juridiske grundlag for angrebet på Afghanistan ikke også gøres til genstand for en undersøgelse? Og hvad ville resultatet blive, hvis kommissoriets instruks også blev anvendt på forspillet til angrebet på Afghanistan? Svaret kommer nu. Hvis man vil sætte en dato på, hvornår Danmark kom i krig med Afghanistan, er der flere muligheder. Den første er den 12. september 2001. Mindre end 24 timer efter terrorangrebene i USA, var der indkaldt til møde i det nordatlantiske råd i Bruxelles. Det er den øverste politiske beslutningstagende myndighed i NATO. Foranstaltninger, som kongen måtte træffe i medfør af denne bestemmelse, skal straks forelægges Folketinget. Er Folketinget ikke samlet, skal det uopholdeligt indkaldes til møde. Så hvis det var en foranstaltning, da en embedsmand rakte hånden i vejret den 12. september 2001, ligner det en overtrædelse af grundloven, at Folketinget ventede til den 14. december med at tage stilling til aktiveringen af artikel 5. Som citeret i indledningen giver NATO-traktatens artikel 5 kun mulighed for, citat, et individuelt og kollektivt selvforsvar, som er anerkendt ved artikel 51 i de Forenede Nationers pagt. Vi har i Danmark noget, der hedder Karnovs lovsamling. Kommentarerne heri afspejler normalt samtlige forarbejder, det vil sige retskilder, bemærkninger til loven og intentionerne i loven, samt opsummerer konsensus inden for retsvidenskaben, siden lovens ikraft. Må jo være der, når han ikke kan påvise, at de ikke er der. Og når jeg gerne ville have jer alle sammen, til at sige det, så er det fordi det er et land, hvor vi alle er lige. Og det er ikke rimeligt, at det kun er Per Stig Møller, der har sagt noget sludder. Var der så? Men det kunne jo sådan set have været ligegyldigt, om de var der. For dengang havde vi den mest katastrofale statsminister, Danmark nogensinde har haft. Og han fastholdt, at beslutningsgrundlaget var Saddams manglende samarbejdsvilje. Det var der sjovt nok ikke enighed om blandt de 68 af hans folketingskolleger, der stemte for. Hele Dansk Folkepartis gruppe stemte for på grund af masseødelæggelsesvåbnene. Det har Søren Espersen gjort helt klar. Og ham kan man ikke tage fejl af. Det samme har Venstres egen daværende politiske ordfører, Jens Rohde, og så sent som i forgårs erklærede landets nuværende og meget velhavende forsvarsminister, venstremanden Carl Holst,
at begrundelsen var masseødelæggelsesvåben. Dem vi gik i krig sammen med, England og USA, gik også i krig på grund af faren for masseødelæggelsesvåben. Men i Danmark, der sad Anders Fogh Rasmussen, og på baggrund af et prokuratorkneb, kastede han med stor beslutsomhed ubåden Sælen ind i ørkenkrigen. Senere kom mere til. Vi sendte for eksempel et stort transportfly fyldt med krigsmateriel. Det er rigtigt. Der var tale om snerydningsudstyr, læhegn, sandsække, sneskovle, den slags. Det er rigtigt. Senere kom der mere til, og det blev alvorligere. Og liv gik tabt. Derfor bør det ikke fejes ind under gulvtæppet. Og det må og skal fastslås, om det virkelig kan være rigtigt, at Danmark blev kastet ind i en krig på baggrund af, at vores egen regering løj for Folketinget og befolkningen. Misinformeret om noget så alvorligt. Jamen, gjorde den da det? Det ser det desværre ud til. Det materiale, jeg nu om lidt citerer, stammer fra offentliggjorte kilder og baseres i høj grad på journalisterne Bo Elkjær samt Charlotte Aagaard og Jørgen Sten Nielsen, begge fra Information, på deres researchmateriale. Det er aldrig blevet anfægtet, og alle tre journalister fik oven i købet Cavlingprisen for det. Prisen blev i øvrigt overrakt af Anders Fogh Rasmussen, der ikke var i særlig godt humør den dag. Hør nu godt efter, fordi det er svært at holde fast på sådan en stor plads. Men indtil nogen gør indsigelse, så må følgende betragtes som facts. Den 7. november 2002 meddelte FN's våbeninspektør den danske regering følgende. Der er enighed om, at Irak ikke besidder masseødelæggelsesvåben. Klar tale. En uge efter videregav daværende statsminister Anders Fogh Rasmussen denne viden til Folketinget med følgende ordlyd. Vi er overbeviste om, at regimet i Irak i dag besidder masseødelæggelsesvåben og missiler. Den 7. marts 2003 gentog våbeninspektørerne lidt mere nuanceret. Iraks kemiske og biologiske våben må i dag betragtes som harmløse, henfaldende og værdiløse. Ikke så dumt, fordi så var der jo ikke noget at være bange for. Men det var altså kun regeringen, der havde fået rapporten. Så 12 dage senere gik udenrigsministeren på talerstolen og sagde, situationen er blevet værre på grund af Iraks lagre af kemiske våben. Desuden er der fundet store mængder af masseødelæggelsesvåben siden 1995. Den sidste, den er ekstra skæg, fordi det var mere end 2 måneder siden, at våbeninspektørerne havde meddelt, at der ikke havde kunne konstateres masseødelæggelsesvåben efter 1995. Men det var selvfølgelig også i en rapport, der kun var sendt til regeringen. Sådan kan man blive ved, og desværre må jeg sige, der er flere konstateringer af, at statsministeren i adskillige tilfælde den ene uge har fået en forklaring fra efterretningstjenesten, for så ugen efter at gå på Folketingets talerstol og sige det stik modsatte, og med efterretningstjenesten som kilde. Det siger jeg, og det siger jeg mine uimodsagte journalistiske Cavlingpris-belønnede kilder. Det skriger på en kompetent juridisk vurdering, og der er ingen undskyldning for at kvæle den mulighed. Ingen. Den netop indførte såkaldte aktivistiske udenrigspolitik synes at indebære en dansk tradition for, at vi går i krig uden at vide hvorfor. Krigen var ulovlig. Hvis ikke FN's generalsekretær kan betragtes som tilstrækkelig kompetent til at afgøre den slags, så er vi for alvor på gyngende grund. De politiske hensyn vejede tungere end folkeretten. De har undersøgt det i Holland, de er fuld gang i England, de er ved at være færdige. Herhjemme er det hele tilstrækkeligt belyst. Vi vil ikke vide mere. Jamen, vi ved faktisk også rigeligt. Nok til at vide, at der er noget at komme efter. Den tidligere efterretningsmand Frank Grevil blev idømt 4 måneders ubetinget fængsel og fik smadret sit liv. Ikke for at have løjet om noget, men for at have sagt sandheden.
Den mand, der har løjet, ham der var ansvarlig for regeringens grundlovsbrud, som sendte vort land ind i en ulovlig krig og undergravede FN's autoritet, er af dronningen blevet slået til storkorsridder af Dannebrog og har fået en international toppost i NATO. Senere er han avanceret yderligere og er nu rådgiver for Goldman Sachs. Men er Fogh Rasmussen der hovedskurken? Nej. For efter misæren blev han genvalgt 2 gange af en apatisk vælgerbefolkning, der lod det ske og applauderede. Når der er en finger, der peger på den tidligere statsminister, er der 4 fingre, der peger tilbage mod os selv, mod det Danmark, vi også kender. Men jamen, hvad er det, der I vil, spørger man måske også her på pladsen. Vil I have Saddam Hussein tilbage? Nej. Men i Irak er der flere 100.000 mennesker, der gerne vil have deres mand, deres kone eller deres barn tilbage. I USA sidder der i hvert fald 4.000 børn, der gerne vil have deres far eller mor tilbage. Og i Danmark er der i familiernes sorg, der stadig ikke er lægt. Det var i denne krig, at polariseringen, der i dag truer med en verdensomfattende religionskrig, for alvor tog fart. Der blev pustet til en allerede eksisterende had, og Saddams officerer blev frisat, så de i dag kan udgøre kernen i Islamisk Stat. Vi, der står her på pladsen, er ikke en flok usurinerede flipper i sundhedssandaler og islandske sweatere fra 68. Vi er ganske almindelige, fredsommelige mennesker, familiefædre, mødre, onkler, tante, ja selv et farfar eller 2 er der blevet plads til. Vi kaster ikke med molotov-cocktails, smadrer butiksruder eller lægger os til gelænderet på trappen op til Christiansborg, men vi føler, at der er en aldeles afgørende situation på vores vegne og i vort navn er handlet forkert. Brugstyveri, trafikforseelser og værtshusklammeri bliver undersøgt og kommer for retten. En ulovlig krig med 100.000 vis af døde gør ikke. Det er det, vi gerne vil have lavet op på. Tak. Regeringsforvaltningen. En krig er mørk og dyster nok i sig selv. Nationalpartiet ser gerne, at I kommer ud af busken og får kastet lys over sagen til gavn for den befolkning, man påstår at tjene. I kan ikke være andet bekendt over for soldaterne, deres pårørende og det demokratiske samfund og dets borgere. Lad os nu få den åbenhed og gennemsigtighed, som et demokrati bør være bygget på. Det er problematisk, at der er for mange spørgsmål om den danske krigsdeltagelse, som står ubesvaret hen. Men kommissionen har måske fra starten af været en brik i et politisk magtspil. Det er i hvert fald svært at se, at der har været et oprigtigt ønske om at evaluere den danske krigsdeltagelse, når der i regeringsgrundlaget står, at regeringen mener, at spørgsmålet om grundlaget for den danske deltagelse i Irak-krigen og tilbageholdelse i både Irak og Afghanistan er tilstrækkeligt belyst. Altså, vi går ind i en krig baseret på løgn og bedrag. Flere 100.000 af mennesker bliver dræbt. Flere millioner af mennesker bliver drevet på flugt. Landene bliver efterladt i kaos. Og der er et magttomrum fra rabiate og voldelige terrororganisationer, såsom IS og terrorismens spøgelse, som man også påstod, man gik i krig for at bekæmpe, findes nu i mange fordoblet potens. Alt sammen noget, som er konsekvenser af krigen og vores handlinger. Og nu vil vi ikke have undersøgt grundlaget og legitimiteten som det eneste land i verden.
Og samtidig vil vi ikke tage hånd om den flygtningestrøm, som blandt andet også er en konsekvens af vores handlinger. Hvorfor vil vi gerne gå forrest i de militære indsatser, men bagerst, når det gælder vores humanitære ansvar? I Nationalpartiet går vi ind for åbenhed og så længe Danmark fører krig, skal ingen finansminister komme og sige, at der ikke er land råd til det høje velfærd med lokale skoler og hospitaler. Fordi det hele kan nå at være i orden inden vinter, hvis vi bare køber 5 bombefly mindre. Jeg skal prøve at høre noget, men jeg skal til at